Strikkefasthed er vigtigt for alt, hvad man strikker. Den måde, man kan måle det på, det er, at man for eksempel med en lineal lægger på, og så tæller man så, hvor mange masker har man på 10 cm. Og når jeg lægger den på her, så kan jeg så gå ind og tælle. Her har jeg 10 cm. Hvis jeg så tæller mine masker her, så har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Det vil sige, at min strikkefasthed er 20 masker lige 10 cm. Det er bredden af arbejdet. Man snakker også om, at man snakker om højden i arbejdet. Så der tager man så højden, og så skal man så gå ind og tælle, hvor mange masker i højden har man på 10 cm. Og hvis jeg går ind og tæller her, tæller jeg lige op fra igen. Så finder jeg lige en række, jeg går ind. Tæller jeg her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Det vil sige, at her er der 28 rækker på 10 cm. Jeg har her en maskemåler, og den kan man bruge til at måle strikkefasthed med. Der står nogle forskellige tal. 22, 20, 18, 16, det man lige kan se her. Og det man altså gør, det er, at man prøver at lægge den ovenpå maskerne, og så kører man linealen her op og ned, indtil man finder der, hvor maskemåleren passer med maskerne. Og hvis I kigger på dem, der hedder 20, hvis I så ser på den øverste række der, så vil I kunne se igennem de tegnede hvide masker, vil I kunne se, at de strikkede masker passer hele vejen hen. Derfor er strikkefastheden 20 masker lige 10 cm på den her prøve.